Fordelingspolitik er den måde politiske partiers politik siger, hvordan midlerne skal fordeles i samfundet. For eksempel hvor høj skatten skal være, og hvor meget offentlig service der skal ydes. Derimod er værdipolitik den politiske debat om forskellige værdispørgsmål som miljø, ligestilling, abort og indvandring. Værdipolitik er det modsatte af fordelingspolitik, men det er dog tæt knyttet til værdikampen. Hertil ser vi et skema over fordeling af værdipolitik. Partierne er indplottet på det her skema alt efter om de er højre- eller venstreorienterede i forhold til deres værdipolitik og deres fordelingspolitik. Vi vil hertil komme i dybden med hver partis placering i forhold til deres Alternativet er et meget venstreorienteret parti. Og det har vi så ud på de her to eksempler. Generøsitet, alt hvad der kan deles, skal deles med dem, der har lyst. Og empati, at sætte sig i den anden sted og se verden derfra, og derpå skabe løsninger, hvor alle vinder, hvilket er meget venstreorienteret. Okay, Socialdemokraterne ligger halvvejs ude på venstrefløjen. Og det bygger vi så på de her to udsagn, vi har fundet på deres hjemmeside. Tryghed og omsorg. I Danmark tager vi hånd om hinanden, der skal vi blive ved med. Derfor skal vi investere i at udvikle vores velfærdssamfund. Og mere og bedre sundhed. Flere skal overleve kræft, og mennesker med kroniske sygdomme skal have bedre behandling. Derfor skal vi investere i vores sundhed. SF er langt ude på venstrefløjen, og det bygger vi på de her to argumenter ting. Et trygt Danmark. Danmark er et af de tryggeste samfund i verden, og det skal vi blive ved med at være. SF vil mindske kriminaliteten ved at fokusere på forebyggelse, mulighed for resocialisering og respekt for internationale konventioner. Et sundt Danmark. SF vil have fri og lige adgang til et moderne, effektivt og trygt sundhedsvæsen. De konservative har en meget højreorienteret fordelingspolitik, hvor de mere ligger omkring midten omkring deres værdipolitik. Det er baseret ud på disse to eksempler, der er taget inden for konservativs egen hjemmeside, så derfor rimelig troværdige. For det første skal vi tage ansvar for den verden og det klima, som vi efterlader til vores børn og børnebørn. Lavere skat er en konservativ mærkesag. Skatten i Danmark er for høj og udgør en barriere for vækst, velstand og nye arbejdspladser. Vi har derfor lagt en ny plan for lavere skatter, der vil give danskerne langt flere penge til dem selv og gøre Danmark til et dynamisk samfund med fornyet vækst og flere jobs. Liberal Alliance er placeret meget på højrefløjen i forhold til deres fordelingspolitik, og meget på venstrefløjen i forhold til deres værdipolitik. Det ligger vi på vores eksempler fra deres hjemmeside, hvor vi for eksempel siger, vi vil sikre velfærdssamfundets overlevelse ved at fokusere på kerneområderne i velstandssamfundet. Og vi vil fjerne topskatten og registreringsafgifter på biler. DF er relativt højreorienteret, og det står vi ved, eller det kan vi se her. Vi står vagt om de svage. Kulturen skaber samfundsudviklingen. Venstre, de er højreorienteret, hvilket jo giver logisk mening. Skatte- og bødestoppet er omdrejningspunktet for Venstres skattepolitik. Det skal ikke være dyrere at være dansker. Det skal ikke være dyrere at drive virksomhed. Tværtimod er det Venstres mål gradvist at sænke skatten, efterhånden som det er råd til det. Enhedslisten. Kigger vi på enhedslistens værdipolitik, er den meget venstreorienteret. Det kommer også meget til syne omkring det eksempel, vi har fundet frem. Ligestilling bliver ofte taget for en selvfølge, men faktum er, at Danmark sakker bagud både i forhold til Norden og Europa. Derfor skal ligestillingen tilbage på dagsordenen. De radikale venstre har en højreorienteret fordelingspolitik og en venstreorienteret værdipolitik. Vi har fundet et eksempel frem fra deres hjemmeside. Vi arbejder for et Danmark, hvor alle mødes med tillid, og hvor alle kan få en plads i fællesskabet. Fordi vi mener, at alle mennesker har værdi i sig selv. Hertil slutter vi så vores rundvisning i de danske partier. Som I kan høre, så er der ofte meget forskellige meninger omkring de forskellige partier, men så er det altid godt, at vi har lov til at stemme selv på dem, vi har lyst til.